Den er i gang. Stop den for ham. Hej alle sammen, og velkommen til den. I dag har vi YouTube. Vi skal lave en fem ting, jeg kender. Første ting, det her, at hvis man ser en anden dame, og man tror, det er en man kender, jo, at man så siger, hej mor, og så kigger tilbage og siger, what the fuck, Kelly? Ej, hej mor. Det med, at når man er tørre, så er man den, der løber større. Men det kan også have nogle privat liv her. Ja, ja. Men næste ting, måske I også alle sammen kender, det er, når man bare sidder i timen, og så lige pludselig slår man bare en fod. Oh. Ej, hvor er klam af i rykker. Ej, ja. Når man har noget vand og kommer til at spille lige over lille Niklas. Vi skal lave, det er, hvis man laver en joke, som jeg synes er god, men at man begynder at grine af den bagefter, uden der er nogen, der griner af den. Det er pinligt. What's up, guys? Vil jeg høre Vittens kongemester vitse? Okay. Ja. Hvad tænker I, at min yndlingschokolade er? Altså, jeg elsker løver. Jeg elsker dem. Løvesnack. Lion! Nej! Fuck, den var kæden. Og det var alt for den her video. Husk at give en tommel op, hvis I gerne vil se mere. 5 ting, eller 10 ting, eller 15 ting, eller 20 ting, eller 25 ting, eller 30 ting. Ja, han kan eller blive 35 ting. Eller, ja. Ja. Og subscribe. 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 Til subscribe.